Tusind tak skal I have. Sådan der. Nu skal I høre her næste sang. En rock'n'roll sang. Vi dedikerer altid til Johnny Cash. Og det kan vi sagtens stadigvæk gøre. Men i aften dedikerer vi den også til alle jer, der har fået billetter og har støttet Volbeat i rigtig lang tid. Så udover det, så spiller vi også sangen til Ronnie James Dio. Og nu står der en masse piger hernede, så tænker jeg, hvem helvede er Ronnie James Dio? Men drengene ude, mændene, I ved godt, hvem Ronnie James Dio er! Og det er helt i orden, at pigerne kun kender Lady Gaga og Volbeat. Det er helt okay.